Så er vi nået til ugens 3 anbefalinger, og i anledning af Valentinsdag skal det i den her uge handle om 3 kærlighedshistorier med twist. Ja, så det her er altså anbefalinger til dig, som ikke er til de pladeromantiske titler. Den første serie, vi gerne vil anbefale, det er den helt nye Netflix-serie, der hedder Samme dag næste år. Den handler om Emma og Dexter, der møder hinanden på deres sidste dag på universitetet, og der starter et 20 år langt venskabs- og kærlighedsforhold. Der går rigtig lang tid, før vi finder ud af, om de får hinanden eller ikke. Men det er en rigtig fin historie, som har kæmpe potentiale til at blive en ny romantisk klassiker. Og den næste anbefaling, den kan helt sikkert også gå hen og blive en ny klassiker. Det er filmen Saltburn, som kan ses på Prime Video. Det er Emerald Ferrells skal man sige, satiriske, romantiske drama om Ollie og Felix, Barry Keoghan og Jacob Elordi, som møder hinanden også på universitetet, og hvor Ollie udvikler kan man sige, en lille besættelse af Felix, som er den her overklassedreng, og Ollie han kommer fra lidt andre kår. Og så kommer han jo på besøg på Saltburn og møder blandt andet Felix' familie, og det kommer der rigtig mange spændende scener ud af. Også en slutscene, som nok vil gå over historien, og så er der sådan noget med en badekarscene. Der er måske mere lost than love. Men det passer også meget godt til den alternative valentinsdag. Den sidste titel, vi gerne vil anbefale, det er den aktuelle biograffilm Poor Things med Emma Stone i hovedrollen som voksenbabyen Bella Baxter. Det er en historie om en kvindelig dannelsesrejse, en rejse ud i udforskning af seksualitet og kærlighed. Der er rigtig mange mænd, som begærer hende, og som gerne vil lægge deres kærlighedsbånd ned over hende og indfange hende i deres lille guldbur. Men Bella Baxter, hun modstår det meste. Det er en fantastisk film. Ja, og den er nomineret til adskillige Oscars. Den kan vi virkelig anbefale, som og igen en alternativ romantisk komedie.